Jeg vil gerne snakke om varmetransport, og varmetransport kan ske på tre forskellige måder. Det kan ske sådan ved hjælp af varmeledning, eller det kan ske ved hjælp af varmestrømning, også kaldt konvektionsstrømning, eller det kan ske via varmestråling, også kaldt infrarødstråling. Så lad os prøve at se på de her tre måder, som varme kan transporteres på. Når vi har at gøre med varmeledning, jamen så er det at varme bliver transporteret via vibration, vibrationer som breder sig igennem materialet. Og det er sådan at vibrationen breder sig fra atom til atom. Så hvis jeg nu for eksempel her har et materiale her, som vil være min ske, som jeg har ned i en kop med te, som er varm, jamen så vil jeg kunne mærke at det er varmt her og det kan jeg på grund af varmeledning. Hvis jeg zoomer ind på skeen og ser, hvad der sker, så er det, at molekylerne vibrerer, og de her, den her vibration den udbreder sig, så den starter med at vibrere her, og så bliver den, og så vil den så vi, altså så vil den ene vibration af det ene atom vibrere sig til det næste, og det næste, og det næste. Og til sidst, så kan jeg mærke, på grund af varmeledningen, at der er varmt heroppe. Så det her, det er energitransport ved hjælp af varmeledning. Okay, varme strømning. varme strømning, det er en anden måde at transportere energi på, og det er ved hjælp. Og hvad der sker, det er, at den varme luft stiger opad, og dermed transporterer den energi. Så hvis vi nu har et lys her, jamen så vil den varme, varme luften op omkring, og det betyder, at massefylden af luften bliver mindre, og når der er en lav, en lav massefylde i forhold til den omgivende luft, så vil, det luft, så vil luften stige opad. Så den varme luft vil altså stige opad og dermed transportere energien. Det er det, der sker i en radiator. Det er det, der sker i et lys for eksempel. Og I mærker også, at hvis I holder ved lyset, så kan I mærke, at hvis I holder jeres hånd her, føles det ikke lige så varmt, som hvis I holder den her. Det er på grund af varmestrømningen. Varmestrømning bliver også kaldt konvektionsstrømning. Okay, den sidste form, det er så varme stråling. Varme stråling bliver også kaldt infrarød stråling. Og infrarød stråling, det er det, der sker. Øh, altså, når der er noget, der er varmt, så udsender den elektromagnetisk stråling med en, kort, med en lang bølgelængde. Det bølgelængdeområde hedder infrarød stråling, og det er altså usynligt for mennesker. Man bruger det for eksempel. Og hvis man ikke vil af med varmen, altså hvis man gerne vil holde på varmen, så vil man i en termokande så vil man sørge for at varmestråling ikke slipper ud. Og derfor så inde i en termokande så har man valgt at den er blank i. Det betyder at varmestråling ikke slipper ud, og dermed så holder den på varmen længere. Varmestrålingen bliver altså reflekteret i det her tilfælde. Og det det ser vi i en termokande. Hvis man køber sådan en luksuspizza, så vil den ofte være blank indeni, og den er med på at holde på varmen på den her måde her. Så fordi at varmestrålingen bliver reflekteret. Okay, der var altså tre måder at transportere varme på. Der var varme ledning, der var varme strømning, og der var varme stråling. Det var det.